Værsgo. Jeg er fandme bror igen. Oh my fucking god, man. Den anden, der skulle heller ikke nå ramt. Hvordan kom vi på den her idé? Øllen er gået på dato. Nå, okay. Nederste række, kom så. Det var ikke sjovt. Hvis der er mange huller i din væg. Hvorfor lugter noget øl, Lasse? Det var slet ikke gammel nok til.